omkring en spole. Det er sådan, at der bliver dannet et magnetfelt rundt om en spole, når der bliver sendt en strøm igennem. Og det er fordi, at vi ved, at der rundt omkring en strømførende ledning, der bliver der altså dannet et magnetfelt. Hvis man så tager et x antal ledninger og binder rundt om noget, jamen så får vi sådan set dannet det, vi traditionelt set kalder en spole. Det er det, man har gjort her. Så har man så bundet, i det tilfælde, det er en 1600 vindingers, altså det vil sige 1600 ledninger har man bundet rundt omkring den her. Magnetfeltet er ikke særlig kraftigt om den her, det er simpelthen fordi, at den strøm, vi kan få sendt afsted i den er ikke ret høj. Men vi kan alligevel forsøge at prøve at se, om vi kan vise, at der er et magnetfelt. Vi tager igen vores pap, lægger over, og så vil jeg lige justere det i forhold til med en anden spole. Det er mest bare højden. Det har altså ikke noget at gøre med det magnetfelt, der kommer. Og det kommer ikke til at have noget interferens, altså noget forstyrrende i forhold til det, vil vi prøve at vise. Vi kører ud over igen og ser, hvad vi får. Sådan. Hvis man kan se, så har vi altså her faktisk, hvordan feltlinjerne på udenomkring, altså rundt om her, går ind i. Samme her, udenomkring og går ind i. Vi har altså nord her, og vi har syd her. En anden måde at finde ud af det på, det er ved at bruge en magnetnål, eller også så kan man bruge det, der hedder gribereglen. Og den kan jeg fortælle om i en anden video. Men det er altså magnetfeltet omkring en spole.